Velkommen alle sammen til uddeling af årets mest betydningsfulde priser. Velkommen til jer alle sammen på Rådhuspladsen. Velkommen til jer, der ser med over Facebook. Og særligt velkommen til dig, Kasper Hjulmand, landsholdstræner for herrelandsholdet i fodbold. Tak fordi du har lyst til at være med til at fejre Pride med os og være med til at fejre menneskerettigheder og retten til at være den, man er. For det er derfor, vi står her i dag. Vi skal fejre kampen for LGBT+ rettigheder, og det skal vi gøre ved at overrække to priser i dag. Vi skal uddele årets laks 2021, som er en pris, som LGBT+ Danmark har uddelt under hver Pride siden 2003 til en person eller en organisation, som har gjort noget exceptionelt for LGBT+ bevægelsen det seneste år. Bagefter så skal vi overrække en helt ny pris i år, og det er arbejdslegatet Søhesten for første gang nogensinde. Mit navn er Stine Johansen. Jeg er medlem af LGBT+ Danmarks bestyrelse, og så er jeg kommunaldirektør i Helsingør Kommune. Derfor er det også med særlig lokal stolthed, at jeg har æren af at overrække den ærefulde pris i dag, årets laks 2021, til landholdstræner Kasper Hjulmand. Tillykke. Til dem af jer, der ikke måtte vide det, har herrelandsholdet hjemme i Helsingør. Så Hjulmand og herrelandsholdet gav os denne sommer følelsen af sammenhold, af fællesskab i hele Danmark, og ikke mindst hjemme i Helsingør. Men min største stolthed ved at overrække den her pris er på vegne af LGBT-personer i hele Danmark og i hele Europa i dag. Men hvad betyder årets laks? En laks er en fisk, der svømmer mod strømmen. Hvor andre fisk tager den nemme løsning, sparer deres kræfter og lader strømmen vise vejen, er laksen stålfast i dens beslutning om at nå sit mål, også selvom det kræver at kæmpe mod en hård strøm opstrøms. Det er den oplevelse, mange af os LGBT+ personer oplever som en del af vores liv, vores opvækst i en verden, hvor modstanden kan synes uoverskuelig til sider, og desværre ser det ud til, at strømmen stadig bliver stærkere rundt om i Europa i disse år. I år har Kasper Hjulmand også svømmet mod strømmen, mod målet om at have ret til at være den, man er. Og det er derfor, han er modtager årets laks i år. Sommeren har været fyldt med store internationale sportsbegivenheder. Sådan plejer det at være. Men for første gang i år var LGBT+ personers rettigheder på dagsordenen i en helt hidtil uset skala. Og det gjaldt ikke mindst ved årets EM-slutrunde. Fulgte man med i medierne, så kunne man med gru være vidne til regnbueflag, der både blev censureret ved fodboldstadion og revet i stykker eller sat ild til af anti-LGBT-demonstranter. Og så skete der det, at i juni måned, der vedtog parlamentet i Ungarn en lov, der forbyder LGBT-relateret oplysning i skolerne og tv-udsendelser til seere under 18 år. Den her lov, den er et eksempel på en meget alarmerende tilbagerulning af basale menneskerettigheder, som vi desværre er vidne til i disse år. Som reaktion på Ungarns nye lov, ville bystyret i München markere deres støtte til LGBT+, under kampen mellem Tyskland og Ungarn, og det vil de gøre ved at oplyse stadionerne Allianz Arena i regnbuens farver. Så skete der imidlertid det, at UEFA gav rødt lys til Münchens ønske med argumentet om ikke at blande sport og politik. Og det var på den baggrund, at Kasper Hjulmand demonstrerede sin støtte til regnbuens farver og den internationale LGBT-kamp. Nu skal I høre efter, for han sagde sådan her. Vi er født lige. Vi hylder diversiteten. Og vi hylder, at alle har lige ret.
Det sagde du til medierne, Kasper. Du stod fast på retten til at elske den, man elsker, og være den, man er. Stod fast på, at LGBT-rettigheder er fundamentale rettigheder, og ikke blot et spørgsmål om dagens politik. Og som du så fint selv formulerede det, så er fodbold det største sociale fænomen i verden, og har potentialet til at skabe rigtig mange store sociale forandringer. Og det potentiale, det bidrog du ved at stå fast om menneskerettigheder, og også bruge sporten til at sende et klart signal til regeringerne hele verden over. Det er nemt at lade sig bare rive med af strømmen. Også selvom det fører tilbage til en tid, hvor LGBT+-personer var marginaliserede helt ud i samfundets skygge, uden rettigheder og uden social accept. Og i LGBT-bevægelsen, der kan vi kæmpe nok så brav en kram, men vi har brug for mennesker, der støtter os. Vi har brug for, at den største repræsentant for dansk sport viser sin utvetydige støtte. Og det har du gjort både ude for banen og inde på banen, hvor du i dit lederskab har vist dine spillere, at det at være som de er og vise de følelser, de nu engang står med i mange forskellige situationer, det kan man, og det gør vi. Du har ikke ladet dig rive med af strømmen, og det er netop den stålfasthed, vi har brug for støtter af LGBT+-bevægelsen i disse år. Derfor modtager du, Kasper Hjulmand, på vegne af LGBT+ Danmark, årets laks 2021. Jamen, kan man høre det? Tusind tak. Tusind tak til LGBT+ Danmark for først og fremmest at tænke på mig ved den her pris. Jeg synes, det er en stor pris. Og det gør jeg, fordi at det er noget, der ligger mig rigtig meget på sinde, at man skal have lov til at være præcis, som man er. Jeg siger altid til spillerne, I også hørt mig sige, at det vigtigste, når vi spiller, det er, at vi viser, hvem vi er. Og der skal være en plads, der skal være en ramme, som viser, hvem Danmark er, men de skal også vise, hvem man personligt er. Og mangfoldighed og diversitet. Jeg har en af mine kollegaer, der har udtalt, at det bedste hold, og jeg er opvokset i fodboldens verden. Så mange af de ting, jeg har lært, det har været igennem fodbolden. Og det bedste hold består ikke af 11 rækkehus. Det består af forskellighed. Det bedste fodboldhold, den bedste verden, består af mange forskellige typer, mange forskellige egenskaber, mange forskellige personligheder. Og jeg tror, at det allerbedste hold er der, hvor vi netop er mangfoldige. Vi er diverse. Og så har vi en forståelse af, og empati går ud på at forstå forskelligheder. Forstå og kunne sætte sig ind i, hvordan andre føler og tænker, og det skal der være plads til. Men det er også noget, der skal kæmpes for. Og i fodboldens verden er det jo desværre sådan, at både store instanser, det gælder i professionelle sport i det hele taget, mange af de beslutningstager, der er, som træffer beslutninger om, hvor vi placerer store events, synes jeg, vi skal stille krav til, at menneskerettigheder er en del af den udtalelse, der forekommer, at vi skal stille krav til dem, der beslutter de store ting. Og jeg tror desværre, at vi på gulvet skal være i bevægelse om at skabe forandringer. Og som du sagde, fodbold har en kæmpe stor platform. Der er 300 millioner mennesker, der spiller fodbold i verden. Det er 5% af verdens befolkning. Og der sker rigtig, rigtig store ting. Og man kan bruge det til at få børn til at forstå de rettigheder, de har, skabe drømme, men også at stå fast på menneskerettigheder. Og artikel 1 i menneskerettighedskonventionen, som vi alle sammen skrev under i 48, er, at man har retten til et lige og ligeværdigt liv, at man skaber ligeværd, og at man har ligeværd, og det er fundamentalt. Og så er jeg blevet skudt i skoene, og vi som kæmper for det i forskellige steder i sportens verden, også i fodboldens verden, vores fodboldlandshold er et fantastisk hold med masser af dygtige mennesker og en masse dejlige mennesker, som engang imellem markerer vores støtte til grundlæggende menneskerettigheder. Og så blev vi skudt i skoene af medier og andre, at nu politiserer vi igen. Nu går der politik i den, og man skal adskille sport og politik. Og det var det, jeg sagde. For mig handler det overhovedet ikke om politik. Det handler ikke om rød og blå blok, om højre og venstre eller noget som helst andet. Det er helt fundamentalt. Det er en fundamental ting, at vi er
lige, og at vores børn forhåbentlig vokser op med den holdning, at det er godt at være den, du er. Og det skal vi kæmpe for, og det bliver vi ved med at gøre. Så den her pris betyder rigtig meget for mig. Og så vil jeg sige, at vi bor i et land, hvor vi er kommet langt, men vi er slet ikke i mål. Og når du, som du siger, kigger ud i Europa, kigger rundt om i verden, har vi meget, der skal kæmpes for endnu. Ikke på alle menneskerettigheder, og det skal vi at gøre. Og jeg synes, at Danmark er et land, som skal være forgangsland for diversitet og mangfoldighed, og kæmpe for menneskerettigheder. Paradokset er også i min sport, og måske elitesport, at jeg har været i den professionelle verden, og jeg har været i den i lang tid efterhånden, både som spiller og som træner. Og jeg må jo bare erkende desværre, at jeg har endnu til gode at møde en erklæret homoseksuel. Jeg har ikke mødt en. Og det viser jo lidt, at der stadigvæk er en masse, vi skal arbejde for. Og jeg skal være den første til at hylde, den første, der træder op på scenen. Så selvfølgelig er der et eller andet stadigvæk, vi skal kæmpe for. Men tusind tak for prisen, der betyder meget for mig. Jeg håber, vi fortsætter med at skabe et land, hvor vores børn kan vokse op. Først og fremmest, hvor de bliver kigget på og bliver elsket for det, de er, mere end det, de gør. Vi har travlt med at måle og veje, men lad os nu se på, hvem de er, og så elske det. Tak for det. Tusind tak. Tak, Kasper Juhlmann.